hvis I er klar til at droppe jeres våben og stoppe jeres atomprogram, så tror jeg godt, vi kan komme til en aftale. Så hvis du bare skal under her. Gør nu. Jamen, tak for det. Yes, og vi vil sende dig en kopi i løbet af de næste par dage. Nej! Hej, vent, hej, er nu, vent, hej, er nu, okay. Vagter, prøv ham! Så er det slut, Kim Jong-un. Hvis I ikke vælger at stoppe jeres atomprogram nu, så gider vi ikke handle mere. Du kan selvfølgelig vælge at skrive under på den her aftale. Så vil vi gerne hjælpe jer og handle mere. Men hvis du ikke gør, så kan du bare sejle din egen sø. Her, min store leder Kim Jong-un, der er brev fra banken. Paras! Jeg må hellere snakke med mit finansministerie. Jeg har et problem. Prøv lige at kigge på det her. Hvorfor bomber vi ikke bare nogen, der stjæler deres penge? Det er desværre ikke en mulighed. Vi har ikke benzin nok til at holde diverse militære køretøjer i gang. Derfor må vi nødt til at sælge nogle af vores våben for at holde landet kørende. Er det virkelig den eneste løsning? Ja, det er det. Sådan dag! Her, min store leder Kim Jong-un. Her er din telefon, som du bad om. Ja, hallo? Ja, hvad kan jeg hjælpe med? Jeg har brug for penge. Hvorfor skulle jeg give dig penge? Jo, men måske om vi vil købe nogle af vores våben. Jeg giver 10 milliarder for jeres atomvåben. 10 milliarder? Det er fandme ikke nok til at holde landet kørende. Det er det, jeg kan byde. Det er enten det, eller så må du slå dig sammen med Sydkorea. Jamen, det giver jeg ikke! Det er den eneste mulighed. Pis!